sætter os ind. Sidder i min seng og ser på mit tv. Jeg sabber lidt omkring, ved ikke helt hvad jeg skal se. Tankerne de flyver rundt med ting jeg ikke forstår. Hvordan man jorden den blev skabt, det tog sikkert mange år. Har du tænkt på mig, hvor finder jeg svar? Mens jeg sabber rundt, så ser jeg. Halløjsa, der er du jo, og her er jeg. Jeg hedder Dorte, og i dag der er jeg på Danmarks Tekniske Museum i Helsingør. Det er tid til GPS, og de sidste gange i GPS, der har vi hørt om Moses og det folk, han skulle hjælpe. De hed israelitterne, og de havde været slaver i Egypten i rigtig mange år. De havde knoklet så hårdt, men nu havde Gud befriet dem, og de var på vej mod det land, Gud havde lovet dem. I dag og de næste gange i GPS, der skal vi høre om, hvordan det går på den her rejse på vej mod det nye land. Men først så skal du møde Molly og Viggo, for de er nemlig også på vej et nyt sted hen. Ohoj, du skønne pige. Hej Viggo. Jeg hedder ikke Viggo. Jeg hedder... Det der har jeg vist oplevet før. Hvad? At du ikke hedder Viggo, men at du hedder et eller andet andet. Nå. Det ved jeg ikke noget om. Men altså, jeg hedder Sørøverkongen Viggo Gratzky. Kom og bor på mit skib. Hvor får du egentlig alle de der papkasser fra? Sørøverkongen Viggo Gratzky ved ikke, hvad du taler om. Dit skib, det er jo ligesom lavet af papkasser. Skal du tale grim om Viggo Gratzkys sørøverskib? Det har sejlet på de syv have og endnu ikke blevet ødelagt af de fjendtlige pirater. Så kom og bor og fortæl mig dit navn. Okay, jeg hedder Molly. Molly Mavepuster. Molly Mavepuster? Hvordan har du fået sådan et farligt navn? Det er fordi, at... Det er fordi, at jeg er god at have med på sådan et her skib. For hvis fjendtlige pirater kommer lidt for tæt på, så giver jeg dem bare en mavepuster. Og så flygter de og kommer aldrig tilbage. Du er da vist en god en at have med, Molly Mavepuster. Kom, lad os sejle afsted. Men, Viggo Gratzky, hvor er vi på vej hen? Vi er på vej mod en forladt ø i Stillehavet. Her har min tip-tip-oldefar begravet en kæmpe skat, som man har stjålet fra den engelske konge. I en gammel kiste i vores kælder har jeg fundet hans skattekort. Hvad skal vi så gøre med skatten, når vi finder den? Den kan opfylde alle vores ønsker. Jeg har nemlig mange ønsker. Alle vores ønsker? Ja. Hvad ønsker du dig, skønne Molly Mavepuster? Jeg ønsker mig... noget nyt tøj. Og en ferie til et varmt sted med min mor og far. Men vi er jo på vej til et varmt sted. Men først skal vi forbi de farlige hajer, ikke? Farlige hajer? Hvad taler du om? Der! Kan du ikke se den? Verdens største haj beskytter din tip-tip og det fars hemmelige ø. Se den store tænder, dens ondskabsfulde smil. Se, hvor den griner jo tættere på, vi kommer. Øj, du er god til det her, Molly. Jeg hedder ikke Molly. Jeg hedder Molly Mavepuster. Hvad skal vi gøre? Jeg bliver helt bange. Den er ret uhyggelig. Hjælp! Hjælp! Molly Mavepuster kan ikke kun skræmme onde pirater væk. Hun kan også klare vemmelige hajer. Se, den kommer helt tæt på. Den vil spise dig. Men nu får den bare en på klappen, gør den. Tag den og bam, og den og bam. Wow, den er slået helt bevidstløs. Det var vist godt, du kom med på min rejse. Ja, men nu trænger vi da til et lille hvil, ikke? Jo. Har du en god historie med til mig i dag? Altid, Viggo. Altid. GPS viser vejen, du søger. Hej med dig. I dag skal vi høre mere om Moses. Du har måske allerede hørt en del om Moses. Men det som er, det er, at Moses og alle israelitterne, de har lige gået over et stort hav. Og det var Gud, som skilte havet af, så de kom faktisk helt tørskoet over.
Men nu skal vi høre, hvad der så sker fremover, nu når de er kommet igennem det store hav. Nu har Moses og israelitterne altså gået ud i ørkenen i 3 dage. De har hverken fået noget at drikke eller noget at spise. At gå 3 dage uden noget som helst at hverken spise eller drikke, det er altså rigtig, rigtig lang tid. Men så kommer de heldigvis til et sted. Vi kan læse her i Bibelen, i 2. Mosebog. Der kan vi læse, at de kommer til et sted, der hedder Mara. Og det, som var rigtig godt her, det var jo, at der var noget vand. Så israelitterne, de skal drikke det her vand. Men så var der alligevel noget med det her vand. For det smagte ikke godt. Vi kan læse i Bibelen, at det smagte bittert. Ved du, hvad det siger, noget der er bittert? Ej, det er også lidt svært. Men hvis jeg skulle drikke noget vand, der var bittert, så kom jeg sikkert til at se sådan her ud. Fordi det er surt, og det smager rigtig, rigtig grimt. Og det var jo ikke så godt. Så folket, de brokkede sig til Moses. Helt ærlig, Moses. Nu er der endelig vand, men vi kan jo ikke drikke det, fordi det er bittert. Det smager altså ikke godt. Men hvad skulle Moses gøre med det ligesom? Jo, Moses han gjorde det, som han bedst kunne. Det var, at han henvendte sig til Gud i bøn. Vi kan faktisk læse igen i Bibelen, at han råbte til Gud. Gud, hvad skal vi gøre med det her vand? Vi kan jo ikke drikke det, og nu har vi altså brug for at få noget vand. Og så kan vi læse, at Gud siger til Moses, Moses, hernede på jorden, der er der et stykke træ. Tag det stykke træ og kast det i vandet. Og se, hvis Gud havde sagt det til nogen af os, så havde vi måske tænkt, ej Gud, er du blevet fuldstændig gak-gak? Det kan man jo ikke. Hvad skulle det hjælpe? Men heldigvis for israelitterne, så var det ikke sådan, Moses han tænkte. Nej, Moses han gjorde, som Gud ville. Så han samlede det her stykke træ op, han kastede det i vandet, og så skete der faktisk et mirakel, for vandet det blev helt frisk. Så nu kunne de drikke af det, og de kunne blive, ja, man bliver næsten lidt mæt af at drikke det, men de fik nye kræfter, fordi nu fik de endelig noget dejligt vand, som de kunne drikke. Så nu var israelitterne glade, i hvert fald for et lille stykke tid. Nu har israelitterne så fået frisk vand. Men det var jo ikke kun vand, altså det at drikke, de ikke havde. De havde jo heller ikke noget mad. Og nu begyndte de altså at brokke sig igen. Og de sagde, men det var næsten bedre dengang, vi var slaver i Egypten, fordi der kunne vi det mindste spise os med det hver dag. Og Moses tænkte, ej, hvad skal jeg nu gøre? Nu brokker de sig igen. Men Moses han gik til Gud igen og sagde, kære Gud, hvad skal jeg gøre? Og så siger Gud til Moses, ved du hvad, Moses, fortæl israelitterne her, at jeg i aften gerne vil vise dem, hvor stor jeg er. Jeg vil gerne vise dem, at jeg virkelig har min hånd over dem, at jeg passer på dem. Så i aften vil jeg gøre sådan, at de får noget at spise. Og endnu mere så siger Gud, jeg vil lade det regne med brød fra himlen hver dag. Og alle skal samle til det, som de har brug for en dag. Og de skal samle i 6 dage. Men hov, er der ikke 7 dage på en uge? Jo, det er der. Men Gud siger, den 6. dag, så er det, jeg vil, det I samler sammen, det skal blive til dobbelt så meget, når I tilbereder det derhjemme. Men hvorfor nu det? Jo, det er jo fordi, at hvis man husker tilbage, så ønsker Gud jo en, at på den 7. dag, det der som hos os her i Danmark, der er det blevet søndag, at vi skal komme hviledagen i hu. Det er jo et håbløst gammeldags udtryk. Hvad betyder det? Og det betyder, at Gud vil, at vi skal hvile os. At vi i 6 dage kan arbejde, kan handle ind og alt det andet, vi skal lave. Men at den 7. dag, så er det en god idé at kunne slappe lidt af. Det må have været svært at gå der i ørkenen og ikke vide, hvordan man skulle få vand og mad. Gud havde jo lovet, at han nok skulle passe på dem. Gud ved, hvad vi har brug for. Og når der er noget, man ikke har, som man gerne vil have, så kan man gøre 2 ting. Man kan enten brokke sig, som israelitterne gjorde, eller også så kan man bede Gud om at hjælpe sig, som Moses gjorde. Og det kan vi også gøre i dag. Når der er noget, du har brug for, så kan du bede til Gud. Du skal høre en sang nu, der hedder Det er okay, og den handler om nogle børn, som ikke har det så godt. Der er en dreng, der bliver mobbet, og der er også en pige, som er ked af det, fordi hun bliver holdt udenfor. Og så synger de i omkvædet. Det er okay at bede til Jesus, når du føler dig ensom. Det er okay at bede til ham, når du føler dig lidt ked. Jesus, det er jo Guds søn, og vi har ikke hørt så meget om ham endnu i GPS. Men at bede til Jesus og at bede til Gud, det er faktisk næsten det samme. Og det skal jeg fortælle dig meget mere om en anden gang. Men lige nu, så skal du bare høre, det er okay.
som en dreng. Drilles i skolens gård. Alle de andre kigger på, men ingen hjælp han får. Hvad nu, hvis du ikke får set GPS? Hvis du skal hen til tante Oda og høre de voksne snakke om kedelige ting, så behøver du ikke at sidde og surmule, for vi skynder os at lægge det nye afsnit af GPS ud på opdannyt.dk. Og så kan du bare se dem der i stedet for, når du får tid. Så klik ind på www.opdannyt.dk. Jeg kunne tænke mig at læse noget nyt for dig fra Bibelen. Herfra, lige næsten midt i Bibelen, en bog, der hedder Salmernes Bog. Og jeg kunne tænke mig at læse fra salme 119, vers 105. En salme er sådan en slags sang til Gud. Og her er der altså en, som har noget, han vil synge til Gud. Og han siger, dine ord er en lygte for min fod, et lys på min sti. Dine ord, det er altså Guds ord, det er Bibelen. Bibelen er en lygte for min fod. Hvad må det betyder? Jeg har taget en lygte med i dag. Den har jeg altid med mig, når jeg skal besøge min søster. Hun bor nemlig ude på landet, og der er rigtig mørkt om aftenen. Så når vi har siddet og fniset og snakket sammen, og jeg skal hjem, så er jeg nødt til at tænde min lygte for at finde vej. Og så må jeg sådan gå og kigge for at se, at jeg ikke skvatter eller et eller andet på vej hen til busstoppestedet. Det er rigtig godt at have en lygte, når det er mørkt. Og det er rigtig godt at have Bibelen, fordi den kan nemlig hjælpe os med at finde vej gennem livet. Og det er derfor, vi er så glade for at fortælle en masse historier fra Bibelen her i GPS. Alle de her historier om Moses og Noah og Abraham og Isak og Jakob og Adam og Eva og hvem vi nu ellers har fortalt om her i GPS. Vi tror nemlig, at de her historier, de virkelig kan lære os noget godt om, hvordan man finder vej gennem livet. Og nu skal du høre den historie færdig, som du har hørt lidt af i dag.
om Moses og alle de brokkehoveder, han har med sig. Kan du huske, at jeg fortalte, hvordan Gud havde lovet israelitterne, at han ville lade det regne med brød fra himlen, så de hver eneste dag kunne få det, som de havde brug for at spise? Det var sådan, at israelitterne måtte jo give det her, der kom fra himlen, et navn, og de kaldte det manna. Og vi læser faktisk i Bibelen, at det smager ligesom honningkage. Altså, jeg kan rigtig godt lide honningkage, men hvis jeg skulle spise det i 40 år, som de kom til, så kan det godt være, at jeg blev lidt træt af det. Men tilbage til historien. Det som var, det var, at de hver eneste dag måtte gå uden for lejren og samle det her korn, det her manna, for at bage brød af det, så de kunne få noget at spise. Og Moses havde sagt, at Gud havde fortalt ham, at de skulle samle det hver eneste dag. På nær den 6. dag, det der svarer til vores lørdag, der skulle de samle dobbelt så meget, så de havde hjemme i huset til om søndagen, så de kunne hvile sig. De skulle ikke tænke på, at de skulle ud og samle mad. Tror du, at det var alle, som huskede det? Ej, der var nogen, der lige skulle prøve, var det nu også rigtigt? Så der var nogen, som havde lidt til overs den ene dag, og så tænkte, ej, vi vil gemme det til i morgen. Men hvad skete der? Jo, næste dag, så var det fuldt af madger. Det er sådan nogle små, hvide, ulækre larver. Og så stank det også, så alle omkring dem kunne godt lugte. Og Moses, da han fik det at vide, så blev han ærligt talt lidt gal i skrænden over, at de ikke forstod, at de skulle lytte efter, hvad Gud havde sagt. Gud han vil, at vi skal høre efter, hvad han siger. Og når Gud han siger, at jeg vil kun, I skal arbejde i 6 dage og holde den 7. dag fri, så er det fordi, han ved, at det er godt for os. Det er godt for os mennesker, det er godt for vores krop at have en dag, hvor vi kan slappe af. Tænk, hvis du skulle gå i skole hver eneste dag og aldrig havde noget, der hed weekend. Det blev da lidt trist og måske også lidt hårdt. Og det er derfor, Gud han vil, at vi hver eneste uge har en dag, hvor vi kan slappe af. Og hvis vi kan bruge den dag til også at tænke på Gud, og til at være sammen med andre mennesker, som tror på Gud, der bliver Gud rigtig, rigtig glad. Nu har vi altså hørt om israelitterne, som fik frisk vand. De fik mad til hver eneste dag. Men nu var det sådan, at israelitterne de blev ikke bare boende der, hvor de nu havde slået lejr. Nej, de rejste sådan fra sted til sted. Og nu drog de så videre igen. Men så kom de til et sted, og der var igen et problem. Det var et problem, som de havde været ude i før. Lidt anderledes denne her gang. Der var ikke noget vand. Og hvad begyndte folket så at gøre? Er det rigtigt? De begyndte at brokke sig igen. Det plejede de jo at gøre, når tingene ikke lige gik, som de gerne ville have det. Så de brokkede sig til Moses. Moses, der er jo ikke noget vand her. Hvorfor skulle vi komme helt ud fra Egypten for at komme herud og dø af tørst? Og vores dyr, de mangler jo også vand. Skal de bare dø herude i ørkenen? Men hvad skulle Moses gøre? Er det rigtigt, han gjorde det, som han havde gjort de andre gange? Han bad til Gud. Og den her gang, så sagde Gud til Moses. Moses, tag nogle af de helt gamle israelitter, som du har med dig. Tag dem og tag din stav, det er sådan en slags stok, som du har brugt før. Og så gå ud til en speciel klippe. Når du er derude, så vil jeg vise mig for dig. Og der, hvor jeg peger, der vil jeg, at du skal tage din stav og så slå på klippen. Og så lover jeg dig, at der skal komme masser af vand ud fra klippen. Lidt vildt, ikke sandt? Men det var faktisk det, der skete, at Moses og nogle af de gamle israelitter, de tog ud til den her klippe. Moses han slog på klippen, og der strømmede masser af vand ud af klippen. Så meget vand, at alle fik nok at drikke, både mennesker og dyr. Men hvad kan vi så lære i dag af den her historie, som er mange tusind år gammel? Og vi kunne jo lære, at hvis man skal brokke sig, så er det bedst at brokke sig til Gud, hvis vi så også lytter efter, hvad det er, han fortæller os. Men vi kunne jo også lære, at Gud han giver dig det, som du har brug for hver eneste dag. Han giver også mig det, som jeg har brug for hver eneste dag. Jeg har kendt Gud i rigtig mange år, og jeg er glad for, at jeg kan sige, at jeg har oplevet, at han har givet mig det, som jeg har brug for. Gud giver os ikke altid det, som vi gerne vil have, men han vil give dig og mig det, som vi har brug for. Der var en juleaften, da jeg var barn, hvor mine brødre havde ønsket sig fjernstyrede biler. De havde bare ønsket sig og ønsket sig og ønsket sig fjernstyrede biler. Men min mor og far havde ikke særlig mange penge, og min far vidste, at der ikke var råd til at købe 2 fjernstyrede biler.
Så han gik og ventede og ventede og ventede og håbede på, at der ville komme nogle penge inden juleaften. Men til sidst var han bare nødt til at købe noget andet. Han købte noget, der hed kabelstyrede biler. Og jeg ved faktisk slet ikke, om de stadig findes, men det var sådan nogle biler. Og så var der sådan en kabel, som gik hen til en fjernbetjening. Og det var altså ikke lige så sjovt som fjernstyrede biler. Så min far, han var rigtig bange for, hvordan at juleaften ville blive. Og da mine brødre pakkede de her biler op, så fortæller min bror Jakob mig, at først så blev han rigtig ked af det indeni. Åh nej, han havde ikke fået en fjernstyret bil. Men så fandt de på, mine to brødre, at de ville bygge en bane og se, hvad de her biler kunne. Og så blev det faktisk en rigtig, rigtig, rigtig skæg juleaften for dem. De hyggede sig bare rigtig meget med de kabelstyrede biler. Jeg tror, vi lærte noget meget vigtigt den aften. Vi lærte, at Gud ikke altid giver os det, vi lige præcis har bedt om, men han giver os, hvad vi har brug for. Gud giver også dig, hvad du har brug for. Du kan bede til ham. Jeg ved ikke, om han lige præcis kommer til at give dig det, du bad om, men han vil i hvert fald give dig det, du har brug for. Kan du huske Molly og Viggo? De havde også en hel masse ting, de ønskede sig, og nu er de på vej mod den her skat, som måske kan give dem alt, hvad de overhovedet har ønsket sig. Det var en god pause, Molly. Hvis ikke nogen brokkehuder, som den historie handlede om. Ja, det må du nok sige. Nå, men mens du fortalte historien, fandt jeg så lige min tip-tip-oldefars hemmelige skattekiste, så nu kan vi få alle vores ønsker opfyldt. Hvad er det egentlig for noget med alle de der ønsker, du snakker om? Der er bare så mange ting, jeg ønsker mig. I morges spurgte jeg min far, om jeg måtte få nogle nye ting at lege med. Og så sagde han, tror du, jeg har en hemmelig skat begravet i baghaven? Og så fandt du på at tage på skattejagt. Jeps, så nu kan jeg snart få alle mine ønsker opfyldt. Ja. Der er mange ting, man gerne vil have, ikke? Jo, og nu skal vi lige åbne kisten. Molly Mavepuster, vil du? Ja. Se, den er tom. Fuldstændig tom. De onde pirater må have fundet den før os. Hvad gør vi? Vi må vel bare klare os uden nogle nye ting at lege med, og uden noget nyt tøj, og uden en ferie til de varme lande. Det lyder kedeligt. Ja, men det er da bedre end dem der historien, som... skulle spise honningkager i 40 år. Ja. Måske er vi alligevel ret heldige, og vi har jo også altid dine papkasser, ikke? Og din gode fantasi. Ja, vi er vist ret heldige. Skal vi sejle hjem af? Jeg kunne godt bruge en ostemad. God idé. Måske sker der noget spændende på hjemturen. Så sætter vi sejlene. Og så er det afsted. Hvor er det bare fantastisk, at Gud han lige præcis ved, hvad du har brug for. Han ved, om du har brug for en ven, om du har brug for en ny cykel, eller måske, at du har brug for at blive glad igen. Og når der er noget, du har brug for, så er der to ting, du kan gøre. Du kan vælge at brokke dig, eller du kan vælge at bede Gud om at hjælpe dig. Og når du så har bedt til Gud, så kan du bare vente rigtig spændt. For det er tit, at Gud han giver os det, vi har brug for, på en helt anden måde, end vi lige havde forestillet os. Kære Gud, det er så dejligt, at du ved, hvad jeg har brug for. Der er mange ting, jeg ønsker mig. Der er ting, som de andre i min klasse har, som jeg ikke har. Nogle gange brokker jeg mig til min mor, fordi jeg gerne vil have mere. Men jeg ved godt, at jeg allerede har rigtig mange ting. Vil du hjælpe mig med at være glad for det, jeg har? Og hvis der er noget, jeg virkelig har brug for, så beder jeg dig om at give mig det. På en eller anden måde. Amen. Se med næste gang GPS, for vi har fundet ud af, hvordan han kan blive ældre end sin storebror. Ruth fortæller dig om dengang, Gud gav os verdens allerbedste regler. Og Dorte har tænkt sig at forklare os lidt mere om Bibelen. Han lytter, når jeg beder, og når dagen den er grå, så smiler han og viser mig den vej, som jeg skal gå. Hvad er det skridt, jeg tager?